Hej, Mikkel fra Bikeshoppen. Jeg har lige noget, jeg vil vise jer. Au, au, au. YZF 750 er... Det er ikke noget, man ser ret meget mere, det her. En maskine fra 99. En maskine, der har vundet op til flere race. Den er ikke 100% original, men det gør ikke noget. Det der monteret, og ham der har haft den tidligere, han har haft hjertet på plads. Han har respekteret, hvordan sådan en den bør se ud. Knivhammerne skarp. Vanvittigt flot. Det her var jo faktisk forgængeren til R7'eren. Ikke den R7'er, vi har lavet i 2022, men R7'eren før det. Deltaboksramme. Flydende bremser. 120 hest, hvis jeg husker rigtigt. Upside down gaffel. 0-100 2,9 sekunder. Der skal du altså stå tidligt op på en ny cykel for at følge med den her. Og så synes jeg at den kan noget helt andet. Den tænder noget i en. Det er sådan lidt en plakatmodel, så at sige. Det gør ikke noget, man ikke kører voldsomt meget. Den er pæn nok til at bare kigge på. Jeg tror specielt. Også i 30'erne op efter. Måske en år ældre. Vi synes, det er rigtig sjovt. Det er noget, vi kan forholde os til. Der er ikke LED-lys på. Der er i hvert fald heller ikke en elmotor på. Det er en ting, der er 100% sikker. Den er nøjagtig, som sådan noget her, det skal være. Den her model er født med original violins bagpå. Der blev lavet en SP-model, hvor så man ikke havde bagsæde her, kan man godt få bagsæde på. Vi kan lige prøve at lytte til sagerne her. Nede i vores butik her i Viborg. Kom ned og kig på den. Den er vanvittigt flot. Vi ses.